Hej igennem mine Alex. Det er lang tid siden sidst, så jeg håber, at I er klar på nogenlunde syg appelsine for den køleskab og ekstra mange kakaobøller. Gannet Gunion er tilbage, så slap nu lige helt at sørge for at friksen er i orden. Hvor fuck er jeg henne? Nå, jeg må hellere komme hjem og forberede den græskarsovs til den store middag i aften, som I ikke aner noget om. Lad mig lige se, om vi har nogen jallas til overs efter, at vi har offeret til diktator Jytte. De vil sikkert, hvor man kan finde nogle tørrede svampe. Jeg skulle jo nødigt gå kold. Hvad så der, sviske? Mangler du noget kush? Ja, hvis du har varerne, så har jeg de sorte penge, hvis du forstår hvad jeg mener. Sorte penge? Er det fordi, at jeg er sort? Du er en hippie skøge, er det ikke meningen, at du skal elske alle? Specielt handicappede. Elsk mig. Har brug for kærlighed. PLS. Jeg synes nu bare, at du skal give mig dit kush, så jeg kan lave mit elskede græskarsovs. Hvis du vil med hjem i kanen, så kan vi da snakke om det. Ja, det vil jeg mægtig gerne. Jeg glæder mig til at få mit kush. Mener du ikke kusse? Nej. Nå, men vi skal altså til at i gang, inden jeg bliver rolig igen. Okay. Er du klar til at føle mine lemmers vrede? Jeg vil bare have mit kush. Kommer det til at gøre meget ondt? Jo, rigtig meget. Vi laver altså ikke noget. Vi har bare røget for mange svampe fra Søren Ryges have. PLS må jeg ikke godt være med. Jeg bliver altid holdt uden for andre folks lege. Specielt når det indebærer døde folk. Og der forsvandt min kvindebong af så. Fuck this shit. Hedge. La la. What the fuck er det der nu for noget gangstermusik? Toeter, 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 toeter. Met Romana op de scooter. Eie, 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 eie. Wil een stukje met haar rijden. Ukke, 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 ukke. Dat zou me wel niet lukken. Maar dat geeft niet, want ik pak op haar. Want ik dan krijg het voor elkaar. Toeter, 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 toeter. Met Romana op de scooter. Eie, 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 eie. Wil een stukje met haar rijden. Ukke, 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 ukke. Dat zou me wel niet lukken. Maar dat geeft niet, want ik wacht op haar. Hvad så der, din frækt? Als Superman weer gewoon zingen stijgt, lekker mee te swingen, kijk maar eens aan mij. Het What the fuck? Ja, voor dat leuke talentje ben ik echt het juiste ventje. Oh Ramana, wat sta jij maar op? Jeg har fundet mit kush. Jeg må hellere komme hjem og chille en ynte, rullet ud af mit friske kush. Er uret i to, blæs et mætte. Smoke weed every day.
Fuck, det var det bedste kurs længe. Når jeg må hellere lave den græske sovs. Hokus pokus. Så har jeg lavet græskarsovs, men hvad fuck skulle jeg bruge den til? Er det der fusk en græskarsovs? Ja, hvad? Det eneste, der kan gøre det her godt igen op Helsing er. Du har skudt til blank som et papir. Langt under min standard. Du ender sikkert som skudbusser. Jeg tager til Helsingland for vidt. Hej hej. Endelig. Jeg er på Helsinghimmelen. Jeg har indhøvlet for meget af de sorte røgmand. For meget kusher for mange appelsinger.